Det er en virkelig god idé at hive teateret ud i naturen. Det er det altså. Og specielt, når man så kan gå afsted og ligesom også have oplevelsen af, gud, nu er vi her, de steder, de taler om. Du har jo spillet rollen som Ellen Fugle. Ja. Som jo har boet her på slottet. Som har boet, så som, så man lige. Som ligger bag os. Så så man lige Ellen Slot. Goddag, undskyld. Hans Christian Ørsted. Goddag, frøken Ellen Fugle. Ja, jeg bor her med min mor. Vi ejer godset og passer på alt, hvad der er levende. Men det er sjovt at høre sin egen bid i de her omgivelser. Det her med, at omgivelserne bliver scenografien. Ja, samspillet med naturen. Det er så godt ting. Så går det sådan op i en højere enhed, synes jeg. Så er man sådan, gud, den stopper af sig selv. Så kan man alligevel lige, at man kan nå at kigge rundt. Og det er meget elegant, synes jeg. Ja. Det må jeg sige. Og der er noget skærmjagt i det her med at finde skiltene. Men er det fungerer sammen med andre? Ja. Fordi man skulle egentlig tro, at man gik og sagde, stille, jeg skal høre det vigtige. Ja. Men jeg synes faktisk, det fungerer rigtig godt. Og der er heller ikke helt så mange, der råber, ligesom det er i det rigtige tale. Nej. Stå lige stille her og tag det hele ind. Mærk, hvordan det sniger sig ind på dig og bliver mere og mere storslået, mens du er i det. Jeg tror også, børnene synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er en virkelig nem måde at få kulturformidling ind til børn, få historisk forståelse, få et begreb om det her med, at der har været nogen. Også fordi man ikke skal sidde stille på sin rumpe, mens man får alt det info. Ja. Det er stærkt anbefalesværdigt.